3, der har den. Af hvad jeg ved. Vi har snakket, altså de har snakket med Kasper, han siger, at han ikke er en del af det. Han har den. Han har bandet mig flere gange i dag nemlig. Hvorfor? Ja, han har bandet mig ud af det blå. Altså sådan for sjov? Nej. Kærlig eller hvad? Nej. Pô, você foi, boa zora. Hvis er Randers. Er det ikke dig, der stadig har konsollen og databasen? Jo. Jo, gå lige ind og omvende mig. Ja, men er du bandet eller hvad? Ja. Altså, du skal tænke over det med IRL-venner. Ja, men det er Klik eller sådan noget, der har bandet mig. Nej, det er ikke. For i det mindste kan de godt skrive til mig, at jeg er bandet. De kan ikke bare komme med, jeg vil gerne have et grundlag. De sagde, at jeg skulle dele skærmen med dem, ikke? Med Klik. Så er du blidt på. Så havde jeg blivet på. Men jeg sagde bare, at jeg ved ikke, hvad der skete. Det er en glitch, fordi jeg havde ikke menuen åben, nemlig. Hvordan fuck kan de ikke finde ud af det? Hvordan de ikke har fundet ud af det? Ja. At jeg har den? Mm. Fordi jeg nåede skulle have fjernet den inden. Er der så en anden, der giver dig den videre? Nej, der er en, der giver mig mod, så giver jeg mig den selv. Det er jo fucking gamle koder, du bruger. Du bruger bare de gamle tal. Mener du? Altså, du bruger altså det der 1308. Sådan der. Prøver jeg bare at fokusere op, eller? Nej, jeg prøver ikke at fuck den op. Nej, jeg ringer lige op i en gruppe. Ja. Hallo? Nej, jeg prøver ikke at fuck den op. Jeg vil bare gerne sidde derinde uden at have band hele tiden. Hallo? Hallo? Hvad, har du set, jeg har givet at starte den? Jeg har fået band igen, seriøst. Har de også bandet mig? Ja. Nej, de har ikke bandet dig, tror jeg. Skal jeg lige gå ind og unbande dig? Jo, i team der så er de over databasen og bandet alle. Ja, og de skal lukke deres skide Hvordan kan de bande os alle, når de ikke ved, hvem vi har givet staff? Jeg gav staff til fucking mange i går. Luki, jeg sagde det ikke var dig til Klik. For Klik han begynder at skylde mig, og siger, nu holder du kæft med at beskylde andre, når du ikke har noget bevis på det. Griner. Hallo, de har ikke noget grundlag for at bande mig. Lige meget, når de andre de kommer på, så kan vi få unbande igen. Klik han sagde det var fordi de troede det var mig der havde fucket til mig, så sagde jeg nej. Nå, jeg skal lige få en til med mig. Fuck, det var grineren i går, man. Jeg ved ikke, hvor mange er bandet inde på serveren. Er det dig? Seriøst, Hvad? Luki, din fucking idiot. Det giver dig fucking dårlig røg til Sunlight. De ved jo ikke, at det er mig. Jo. Det, du har godt til at have været inde på databasen. De har siddet og tjekket det i dag. De har screenshots af alt. Fuck det. Men så har de set, de kunne se, at det ikke var mig, der gjorde det. En af mig. Også inde i den der Snapchat i går, der sad de også 2 screenshots. Jeg jeg har har taget screenshot af Willis lort. Hvorfor? jeg troede, det var en eller anden, der fundet på nettet. Det var hans egne. Nej, men jeg har ikke skrevet noget dumt derinde. Jeg har ikke skrevet, jeg har fucket. Nej, men jeg tror bare, det er sådan... Jeg skrev til Banner skulle bare alle sammen for Netox nu. Ingen problemer. Jeg bandede en i går inden for serveren, og så sad jeg og fuckede rundt sammen med Moon og nogle af hans venner. Hvad i det? Er det ikke en af de høje? Det kan jeg ikke huske. Fordi at Kasper Møller ikke gør, han har siddet og snakket derinde. Kasper Møller? Og jeg får bare en til at unbande mig. Hvis de ikke vil unbande mig. Så jeg kigger hvem derinde, der kan Du har ikke unbande mig. unbandet Vildi inden for Sunlight, vel? Godt for hans Discord. Jeg har ikke noget mod Vilde. Det er ikke Vilde, der er Ja, dum. ham har jeg noget mod. Han fucking bandede mig. Det er jo ikke Vilde, der har gjort noget. Det er jo fucking Klik og James, der ingen boller har søgt. Nej, Vildi han fjernede min rang i går.
Men nu sidder de beskylder mig for det, seriøst. I har legit ingen boller. Og I ved jo ingenting. Hvor er det, du sidder og skriver med dem henne? Jeg skal privat. Altså en gruppe, eller hvad? Nej. Oh, we are the Jamaicans, we are the party shakers, so welcome everybody. Nej. Så. Er du mærkelig? Du skal da nøgen, grimme svin. Hvad? Hvad siger du? Hvad hedder du? Kan du tage noget i dansk? Fuck, Klik, han er dum, seriøst. Ej, men jeg sidder inde på det. Nej, tak. Det kunne jeg godt have sagt til dig, Benny. Unban mig lige, seriøst. Jeg kan godt mande dig. Hvorfor? Jo, så kan jeg undbande over databasen, hvis du gør. Kan du gøre det? Jamen, I sidder jo og fucker serveren op, gutter. Nej, det er dem, der fucker serveren op for dem selv. Prøv, jeg er den eneste, der ved, hvem der har alle de der ejermenuer. Hvor mange har den? Ja, det gider jeg ikke at fortælle. Jeg skal gå til Klik, hvis du vil vide. Altså, hvor mange har I lige givet ejermenu? Altså sådan, hvor mange taler vi om? Jeg har ikke givet nogen, men folk har givet alle admin-møs og sådan noget. Altså sådan, taler vi om 50 personer, eller hvad? Altså, jeg gav det til Mona, jeg ved sgu ikke lige, hvor mange han har givet det til. Fuck, I får dårlig ry. Sunlight, altså, Sunlight Network, er det ikke det, den hedder? Jeg har ikke givet nogen det, men der er jo andre, der har givet det videre. Ja, Nogen har men givet det videre. er I sindssygt Sunlight Network får dårlig ry, for at det sidder og fucker andre servers op? Moon har givet det videre til Pablo og Tia der. I burde nærmest bare stoppe med at lave en server. Vi betaler ikke noget for det, så er det sådan. Nej, men alligevel, det der, altså... Altså, når de finder ud af, at der er... Altså, hvis det er, de finder ud af det der, så kan jeg love dig for, altså, de har selv sagt til mig, at de smider det fra Danmark. Det må de ikke, må ikke sætte klager for Danmark. Jo, de må godt skrive klæder, de skal bare skrive det på en kritisk måde. De må ikke skrive hate. De må godt bare skrive, det ikke anbefaler. Nej, fordi det skrev Dexter i går, at han anbefalede, at det ikke gjorde sådan, at det dat, og så sagde ham der, der er vist endnu en, der skal fjerne sit opslag. Så hvordan og... Men altså, de finder vel nok ud af et eller andet. Altså, jeg ved i hvert fald, de kommer til at sende ud på et eller andet. Sikkert nok. Hvad fuck har du så selv, Luki? Jamen, hvor er det fucking typisk, I kan høre det, mand. Det lyder sådan noget manga noget. Og det er... Save the World. Fortnite. Men altså, er det måske ikke bare lidt dårlig stil og sådan, altså... Jeg har ikke givet nogen der. Luki, hvad du har gjort? Luki, du havde bandet alle der i går aftes, havde du ikke? Jeg har bandet en. Fordi han skrev, at jeg var et lille kid. Hvor mange har du bandet af det? En? En.
Men hvordan er det folk, de får lidt ranks? Har jeg bare slet givet dem det? Jeg gav Moon unban, og så sagde han, at jeg skulle give ham ejer, så gjorde jeg det. Jeg ved ikke, hvem fanden han har givet det til. Men hvorfor gør du det? Fordi Moon han ville have hævn, jeg synes det var fandme. Hævn? Mm. Hvorfor? Fordi de bandede ham. Nej, men du skal jo tænke, at det er ham, der som sidder og reklamerer for sin egen server på alle mulige andre Discord. Det er fair ban. Det må jeg give mig ret i. Ja, Moon er fair nok, men jeg synes ikke, mit er fair. Det er ikke noget grundlag. Har de ikke? Men Nej. nu skal du måske tænke over, hvad du skrev på Snapchat. Jeg banner bare alle, ingen problem. Nå, jeg har ikke engang menuen der. Det skulle en fucking joke, jeg skrev det. Kan jeg logge dig til at tænde mikroen? 45. Det kan du vel godt. Skal sætte en alarm. Ja, det skal jeg nok. 17 minutter skal den sættes på. Kl. 17.45. Ja, Jeg kører til træning lige om et øjeblik. ja. Nu kan jeg sgu til træning, Benny. Nej, men Moscow. Jeg er sgu faktisk lidt ligeglad med, om søndag det kommer op, eller ej. Jeg tror slet ikke, jeg gider at spille RB mere. Du går bare ind på 5M, eller nej, Fortnite. Ja. Jeg overvejer også at quit for 5M og kun udvikle. Sådan kun udvikle, hvis det var. Og så ikke Fuck, spille. hvor kedeligt. Jeg skulle også fucking kedeligt at spille for. Nej, Fortnite. Nej. Ej, 5 kan godt blive lidt kedeligt, hvis man så spiller det fucking lang tid i træk. Jamen, jeg har også overvejet at bare købe nyt tastatur. Så det der T-View. Ja, det skal jeg også have. Ja, og så bare en ny Ja. mus, Final Mouse. Ja. Men altså, det er jo også bare, altså, det var noget, jeg også sad og tænkte over i går. Bare at gøre, altså, bare for at udvikle. Hvad? Min yndlingshakke er lige kommet i shoppen i dag på Fortnite. Hvorfor er det? Det, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Hvad skal vi så spille? Jamen, Fortnite. jeg skal lige få 40 V-Bucks inde på Save the World. Jeg ligger med klar med sjov. Nå, så vil jeg absolut. Yes. Det skulle da. Yes. Yes. Ja, vi snakker sikkert. Ja. Jakob? Gæt hvad jeg lige har fået, hvad de har sagt. Jeg har lige optaget dem sige, at altså Luke han har bandet. Han sagde, han har bandet en masse til at starte med. Og så sagde han kun bagefter, at han kun har bandet en. Så har han givet, så er det Moon, som har siddet der, lavet hævn, som har siddet der, og givet folk ranks og sådan noget. Ja, der er sikkert 25, der har det eller sådan. Jamen, har alle ikke mistet deres rank nu? Jo, når jeg stopper det optagelsen. Fuck, det er cool. Cool, Fred.